Den uge med hæftig debat omkring tro og viden har vi her på kanalen taget tyren med hornene og sendt korrespondenter ud til folk, som specialiserer sig inden for faget. Missionen med disse interviews er at se forskellige meninger om, hvordan mennesker er opstået og menneskets udvikling. Jeg er nu om til Carl Villers Klokkerbanen for at høre nærmere. Yes, tak for det, Mark. Jeg står her i Indre By, København, Botanisk Have, og skal om lidt ind i den flotte bygning og interviewe Anne-Katrine Gjerløf, som er forsker i, hvordan mennesket har forklaret det her med udviklingen og opstandelsen. Dag. Tak fordi jeg måtte komme. Det er også takker. Jeg vil starte med at spørge dig om, hvordan du mener, at mennesket er opstået, og hvor det stammer fra. Altså, det kommer jo igen an på, hvad man mener med mennesket. Men i bund og grund, så tror jeg på, at mennesker nedstammer fra menneskelignende aber, som ikke er de aber, der er i dag, men en fælles forfar. Og jeg tror også, at det første gang skete i Afrika. I Afrika? Ja. Okay. Så det vil sige, at du tror på evolutionsteorien? Ja, det gør jeg. Super. Og ikke kun for mennesker, men også for alt andet levende. Så du er ikke religiøs på nogen måde? Jeg mener godt, man kan være religiøs og tro på evolutionen, men jeg er ikke selv troende, nej. Nej, fordi det er med det, hvordan er dit syn på andre religioners måde at se menneskets opståen på? Altså, som nok mener jeg godt, at det kan kombineres. Ja. Jeg mener måske mere, det er et spørgsmål om, hvor overbevist man er i sin religion. Om det er en så intens religionsfølelse, at man måske ikke har plads til en videnskabelig forklaring også. Jeg tror, der er rigtig mange mennesker, der kan være mest til kristendom og i Danmark. Jeg tror, rigtig mange mennesker godt kan kombinere en kristen tro med en tro på evolutionen. Okay. Mener du så også, at religioner, nu i gamle dage var religioner meget mere betydende, end det er i dag, men mener du godt, at de kan bestå i en verden, hvor at der er hele tiden en mere udvikling i videnskaben, vi finder hele tiden ud af nye ting? Altså, det tror jeg godt, de kan. Netop fordi jeg ser det som to væsentligt forskellige ting. Jeg mener ikke, det ene erstatter det andet. Og igen, så udvikler religioner sig jo også, ligesom videnskab gør. Så den kristendom, der er i dag i Danmark, er jo ikke den samme, der var for 100 år siden eller 1000 år siden. Så jeg tror, at religionerne udvikler sig. Ja. Altså, udvikler sig i den måde, at de afspejler i sig videnskaben, eller hvordan? Ja, eller afspejler samfundets udvikling, som jo kan skyldes mange ting. For eksempel syn på mænd og kvinder, eller hvordan en gudstjeneste foregår. Eller, altså, der er jo hele tiden ændringer. Super. Tak. Jamen, det var så lidt. Var det det? Ja. Perfekt. Tak for det, Carl Villers. Nu stiller jeg op til Victor Jelsbak for at høre nærmere om religionernes syn på sagen. Tak, Mark. Jeg står her uden for en moské på Nørrebro og skal snakke med Osama, som studerer i statskundskab og arbejder frivilligt i medieudvalget her i moskéen på Nørrebro. Hej. Tak fordi du kom. Jeg vil lige lægge ud med at stille et par spørgsmål. Selvfølgelig. Hvordan opstod mennesket ifølge islam? Fordi det synes vi. Ifølge Koranen, ifølge de beretninger der, så var det først og fremmest Gud, der skabte jorden, skabte himlen, skabte alt. Og så derefter så skabte han mennesket. Mennesket er blevet skabt af forskellige lag og forskellige typer af jord. Og det skal symbolisere, at mennesket er forskelligt. Både forskellige hudfarver, men også forskellige interesser og forskellige måder at være på. Okay. Kan du forholde dig til, hvordan videnskaben forklarer, hvor mennesket stammer fra? Det kan jeg i stort. Var der fortsættelse til det spørgsmål? Ja, sådan, hvis jeg tænker på evolutionsteori og sådan noget af den stil. Både og. Fordi islam er forenlig med videnskab. Det vil sige, når islam siger, at Gud har skabt jorden, så er der en videnskabelig forklaring til det. Mange forsøger at ligesom adskille religion fra videnskab. I islam, der bliver de to ting forenet. Så en del af vores religion, det at være religiøs, det er også at søge, hvordan mennesket er blevet skabt, hvordan videnskaben, ikke? Og blive klogere på hvordan tingene hænger sammen. Fordi vi tror på, jo mere man ved om det videnskabelige, jo mere bliver man overbevist om, at det er Gud, der har skabt, fordi det er så perfekt, og det er så unikt skabt. Hvad angår andre teorier, for eksempel som evolutionsteori, så deler islam tanken omkring, at altså Gud har skabt mennesket og levende væsener som noget unikt. Det vil sige, at de godt kan tilpasse sig små ændringer. Men islam er overhovedet ikke enig i, at vi for eksempel stammer fra aber.
at mennesket er altid blevet skabt som et menneske, men at mennesket alt efter hvor det er, alt efter omstændighederne, ikke? Og hvis man for eksempel lige har været syg, så bliver immunforsvaret også stærkere og bedre egnet til at modstå den her sygdom. Så på den måde mener vi, at Gud har skabt mennesket, og mennesket er i stand til ligesom, at regulere sine ligesom, styrker. Ja, og så er der forskellige videnskabelige begrundelser bag det. Præcis. Ja. Yes, det var det. Perfekt. Tak for det. Næste mand er Michael Thomas Poulsen, som til daglig er lektor på Københavns Biologisk Institut. I de her dage er han i Sydafrika for at studere sit fag. Vi har fanget ham på Skype. Goddag Michael, og tak fordi du vil stille op til det her interview. Ja, goddag. Selvfølgelig. Ja. Hvordan opstod mennesket ifølge dig? Jamen, jeg mener jo, at der er en masse bevis for, at mennesket opstod ved naturlig selektion over en lang periode, hvor de nærmeste slægtninge, nærmeste nulevende slægtninge er menneskeaber, som vi jo deler en stor del af vores DNA med. Mere end 98% af vores DNA er jo faktisk identisk til menneskeabernes. Kan religioner bestå i en verden, hvor der hele tiden er en stor videnskabelig udvikling? Også lidt til det samme før, som du snakkede om før. Kan du prøve at gentage det? Ja. Kan religioner bestå i en verden, hvor der hele tiden er en stor udvikling? Ja, men det tror jeg godt, den kan. Altså, jeg tror, der ligger forskellige ting til grund for, at religion stadigvæk er jo ekstremt udbredt og meget stærk mange steder. Jeg tror i takt med de samfund, hvor videnskab i større og større omfang har forklaringer på, hvordan vi er opstået, og hvordan naturlig selektion virker, og hvordan evolution foregår, der ser man jo også, at folks tro på Gud og på religion bliver mindre og mindre, som for eksempel i Danmark og Sverige og andre steder i Nordeuropa, hvor kirkegang ikke er så almindeligt, og hvor tro ikke er så udbredt, som det var tidligere. Hvordan er forholdet mellem forskellige regioner og videnskabsfolk ifølge dig? Altså sådan helt generelt, så er det jo, som jeg sagde før også, så er det jo to meget forskellige, eller det er sådan to diametrale modsætninger på mange måder. Og generelt er der derfor nok også ret stor afstandstagen i begge retninger. Men jeg kender da også videnskabsfolk, som er troende. Lige nu er jeg i Sydafrika, og her er folk generelt meget religiøse. At personligt er jeg ikke religiøs, så jeg tror ikke på at der er en sådan almægtig Gud. Men jeg tror på, at alt det liv, vi ser, er skabt via mange, mange års naturlig selektion. Men Jamen, det var det. Tak for det. Det var så lidt, så jeg håber, I kan bruge det. Det er Michael. Nu til vores sidste indslag med Carl Vilas Klokkebane, som man formået at køre til en ny destination så hurtigt. Hvor befinder du dig henne, Carl Vilas? Jeg befinder mig her på Bjelkes Allé på Nørrebro, lige ude for en Anna-kirke, hvor vi om lidt skal ind og snakke med sognepræst Susanne Voss Pedersen. Hej Carl. Tak fordi du ville interviewe. Det var da dejligt at blive spurgt. Jeg vil starte med at spørge, hvordan mennesket opstod ifølge dig? Ifølge mig, det er måske ikke så interessant, men altså, jeg er jo præst her i Anna Kirke, og der står jo i hvert fald noget om, i Bibelen, der står der nogle forskellige forklaringer på, hvordan mennesket opstod, og der står i hvert fald, at livets oprindelse er Gud. At det er Gud, der har fået noget til at ske. Udover at være præst, så er jeg jo også et meget nysgerrigt menneske. Det er der jo mange af os, der er. Og derfor synes jeg jo også, det er spændende at høre noget om, hvad videnskaben tænker om menneskets oprindelse. Og selvfølgelig har jeg også sat mig ind i evolutionsteorien, og det synes jeg jo også lyder som om, at det kunne godt være en plausibel teori om, hvordan mennesket var opstået. Men jeg tror altså, det ved jeg ikke, det er noget jeg tror, at det er Gud, der står bag, at der findes mennesker, at der findes liv i universet. At der findes et univers. Jeg finder ud af det her, og når vi finder ud af nye medicinske behandlinger, der kan gøre mennesker raske for sygdomme, man døde af for år siden, jamen så er det jo også,
så siger jeg jo selvfølgelig tak til den læge eller den forsker, der har fundet ud af det. Men et eller andet sted tænker jeg også, det var okay Gud. Tak fordi du lige gav os et hint om det her. Tak fordi du inspirerede et menneske til at finde ud af det. Men altså, mener du, at religioner, altså alle slags religioner, kan bestå i en verden, hvor at der kommer så meget ny udvikling inden for videnskaben, som for eksempel hele tiden udvidelse af evolutionsteorien osv.? Jeg tror, at videnskab er en bestandig søgen efter at finde ud af, hvordan vores verden hænger sammen. Og enhver religion er en måde for mennesker at forholde sig til denne her sammenhæng og at have tillid til, at der er en sammenhæng. Og derfor så tror jeg ikke på den måde, at videnskaben og religionen kommer til at kæmpe om herredømmet over mennesket. Men tak for det. Velbekomme. Ja. Det var hyggeligt. I må endelig komme igen. Det var alt for denne gang. Vi ses i aften til en ny omgang nyheder på TV5 News.